credit. Der skal I kigge ind. Yes, sir. C2IT Carefield, C4, take it. Noget af det bedste hos C2IT, det er udviklingsmulighederne, og så er det, at der er meget uformelt og højt til loftet. En af de vigtigste ting i mit daglige arbejde er den tillid, som jeg får af mine kollegaer og min chef. Good friendship with the colleagues, and in the same time to be challenged every day. Jeg søgte jo arbejde hos C2IT, for jeg godt kunne tænke mig større udfordringer. Det synes jeg bestemt, der havde været mulighed til. Jeg kan huske, at jeg blev overrasket over, at det er okay, at der er nogle timer, der simpelthen bare er studie. Da jeg skulle ud og finde et nyt job, var jeg lige blevet far. Og i den anledning, der fandt jeg ud af, hvor vigtigt det var for mig at finde et job med stor fleksibilitet. Og hos C2IT, der var mulighed for, at jeg kunne styre min arbejdstid selv. Og det skaber ligesom noget luft i min dagligdag i forhold til at efterleve de krav, der er til at være forældre. I have to say that C2IT is the first company that provided me with very good balance of work family. I'm not forced to be at 8 at the office and leave at 4. I can work from home remotely, I can work from anywhere else. Der er simpelthen plads til at have et privatliv, det synes jeg er vildt fedt. Det sociale liv hos C2IT, det er godt. Vi har et godt kollegialt fællesskab. Der er god stemning, og der er flere sociale arrangementer årligt. Social life at C2IT, I think it's great. Friday, I feel it's like Christmas Eve. Every time we meet, we eat something, we talk about the past week. Der er sjov og ballade, så at sige. Ikke? Altså, så længe man arbejder, så skal der også være plads til at have det sjovt. Og det ikke helt bliver så stringent og slips og skjorte og sådan. Så det synes jeg er rigtig fedt. Altså, jeg ved jo, vi kunne godt bruge nogle flere kollegaer, og der sidder der nogen derude, der også måske har lidt grudt i røven socialt og dygtigt til at arbejde, så synes jeg bare, de skulle ringe. If people would search for challenges, they were more than welcome to come to C2IT, because we have challenges for everyone's skills and eager to find and fulfill their dreams.